Jeg kender ikke noget til nogen unge kvindebetjent. Vi fandt et billede af dig og kvinde sammen med en anden fyr. Vi ved, at du har kendt eller kendt. Sofie var kvindens navn, Sofie. Ja, det er vi næsten sikre på. Hvor ved du det fra starten og begyndelsen af? Jeg var inde i det miljø. Stofmiljø. Stoffer. Jeg var høj på stoffer hver dag. I be wildin' cause I'm young, wildin' cause I'm young, wildin' cause I'm young, wildin' cause I'm young. I be wildin' cause I'm young, I be wildin' cause I'm young, and I be wildin' till I'm chillin' old. Liquor all night, love it. Untamed youth and coops move like bullets. I guess the fact my father smoking. Hvornår mødte du Sofia første gang? Første gang, jeg havde lige været til en fest. Jeg var høj, lige taget noget kokain. Så brækkede mig i busken, gik videre. Der kom fyren gående sammen med Sofia. Det tror jeg, det var første gang. Hvem var det? Det var bare Sune. Det er en af mine kunder. Fyren og Sofia, hvilket forhold havde de til hinanden? Fyren og Sofia, de var tit sammen. Jeg tror, de var bedste venner eller noget. De gik til mange fester sammen, tog en helvedes masse stoffer sammen. Men Sofia skyldte fyren en masse penge, og til sidst så var de ikke så meget sammen længere. Ved du hvorfor? Hvorfor var de ikke sammen? Jeg kan ikke fortælle for meget. Så fyren var min ven, og han hjalp alt det, han kunne. Okay. Så han var altså indblandet? Ja, Sofia og ham havde lige været til en fest, og så var de jo faldet i søvn i en busk eller noget. Så mens fyren han sov, så tog Sofia hans stoffer. Han vågnede næsten lige efter. Efter hende, så slog han hende lige ansigtet, så hun faldt op. Mig luder. Undskyld. Ved du, hvor fyren han fik stofferne fra? Ikke helt. Jeg ved, han er Johnny. Husker Johnny. Jeg er ikke rigtig nogen, der kender ham. Det er kun fyren, der ved, hvem han er. Johnny, han har en masse magt, en masse penge. Men vigtigst af alt, så er det ham, der har sagerne. Ham, der giver slet en gangster-type. Ham fyren, hvad fik han for at levere Johnnys varer? Fyren var i gæld til Johnny. Johnny havde givet fyren nogle stoffer. Fyren skylder en masse penge. Men Johnny, han er en farlig mand. Han har en masse kontanter, en masse, der står i gæld til ham. Og han kunne få dem til alt. Altså, hvis man ikke betaler, så dør man. Fyren var kun heldig, at han ville hjælpe. Ellers var han død. Lang og pinefuld død, det er Johnnys stil. Hende Sofia havde nogle forældre. Jo, Sofia havde skamforældre. De var rige. Meget rige. Sofia fik ikke altid, eller hun fik altid, hvad hun havde på, da hun var lille. Hun fik alt, så alligevel ikke. Hun måtte ingenting. Hendes forældre var meget overbeskyttende. Hun havde dem, og så en dag så fik hun nok. Løb hun hjemmefra. Det var fyren, der fandt hende og hjalp hende videre, hvis man kan sige det. Du har kommet ud af det, og hvorfor? Lovligt liv. Jeg gad ikke det der med at vidste aldrig, hvor jeg var. Mit liv var som en stor togskyld. Jeg kunne ikke finde rundt i, hvor jeg var. Til sidst gik det op for mig. Det jeg lavede, det var noget lort. Det var svært altså, at komme ud af det hele. For det første så skulle jeg stoppe med alle de pokkerstoffer. For det andet så skulle de fyren en masse penge. For det tredje så var fyren min ven, og hvis jeg ikke betalte en gæld til ham, så ville jeg få Johnny efter. Så det kunne jeg ikke gøre mod ham. Men jeg måtte have et job, så jeg giver alle de penge tilbage til fyren, men det havde han ikke tid til. Hvad gjorde du så? Jeg forrådte min ven. Jeg kunne ikke leve i det miljø længere, og jeg ved ikke, hvad der er sket med ham nu.
flygtet fra Miguel og mine venner og hele mit liv. Vi startede på en frisk, og også efter alt det, der skete. Hvad skete der? Det kan jeg ikke fortælle. Sune, hvad skete der?